Hos Niels Petersen Automobiler er vi rigtig glade for her at give dig en smagsprøve på Mazda 3 2.0 Vision Hatchback, som vi har fået ind. Bilen har 120 hestekræfter og skyder en topfart på 195 km/t. Sky Active Technology-motoren er udviklet med fokus på lavt brændstofforbrug og køreglæde. Du får en høj ydeevne med et lavt brændstofforbrug. Designet på den nye Mazda 3 overgås kun af dens præstationer. Mazdaen er klædt i en titanium flash metallak, har tozonet klimaanlæg samt fartpilot med fartbegrænsning. Med det store 17-tommer touchscreen og HMI Commander har du fuld overblik over bilens køreøkonomi, musik og radio, mobiltelefon via Bluetooth og bilens navigationssystem. For kun 267.990 og en årlig grøn ejerafgift på kun 1.120 kan den her Mazda 3 2.0 blive din. Du kan læse mere om bilen og se billeder på vores hjemmeside. Vi ses hos Niels Petersens Automobiler.